Ask us igen. Om jeg har nogle fobier. Fire. Pis bange for dem. Jeg kan ikke lide edderkopper. Jeg kan heller ikke lide mørke. Du flipper ud, når du ser det. Ja, det er ligesom hvis man sådan ligger om natten, ikke? Og man så hører noget gå over gulv, så kan det godt være sådan en edderkop med gummiben. Så jeg ved ikke, hvad jeg gør mig selv, så jeg ligger meget begravet under en dyne og ligger bare der. Hvis jeg er ude for soliber, eller jeg tager en frysest. Ja, det har jeg oplevet. De er ulækre. Han hopper en halv meter. Det ligner sådan en kænguru. Hold da kæft, det er bare nasty. Ja, det. Yndlingssang. Jeg ved det ikke, jeg har mange. Jeg har forskellige, men jeg kan rigtig godt lide Hollywood Undead, og så Diamond Greenet eller Circles. Så det er jo. Yndlingsbog. Jeg ved det ikke. Jeg har en, der hedder Christines Hjerte. Jeg læste den, som jeg gik i folkeskole. Det var faktisk rigtig god. Den gyser-ish, men god. Jeg ved det ikke, altså. Okay. Yndlings-tv-serie. The Big Bang Theory. The Walking Dead. Awkward. Pretty Little Liars og The Vampire Diaries. Jeg har også mange, men The Big Bang Theory, det er absolut ikke. I know. Ja. Okay, yndlingsårstid på året. Forår. Eller vinter, når der er sne. Ja, jeg ved det ikke, men jeg vil gerne sådan, når der er sne, så vil jeg gerne sådan bildæk, du ved. Altså, ligesom kælke på det. Ja. Jeg tror, jeg går ind i røven sådan, hvis der kommer bumper, så bare sådan, så flyver man bare, falder af, og så slår man hovedet, og så dør man. Det kan det bare. Det kan det godt være. Ja. Yndlingsdrikkevarer uden alkohol. Udover alkohol. Udover alkohol. Men der er jo heller ikke... Ja. Det er det samme. Ja, nemlig. Whatever. Jeg er ikke bedre på Kakao. energidrik. Drikker meget af det. Ja, det gør du. Okay, Ja. hund eller kat? Begge dele, jeg ved det ikke. Jeg er vokset op med hunden, men jeg kan godt lide katte, men jeg tror, jeg foretrækker hunden. Det er sådan. Jeg har vokset op med begge dele, altså lige nu der har jeg jo kat. Kommer nok an på. Top eller t-shirt? Kommer an på. Ja, så jeg kan godt lide sådan nogle lange toppe. Ja, med store t-shirter bruger jeg mest, når jeg sover. Ja, sådan. Mest af alt foretrækker jeg sweater. Ja, det gør jeg også. Helt sikkert. Ja. Altså t-shirt nok. Gyser eller drama. Ingen af dem. Jeg foretrækker krimi. Jeg kan ikke lide gyser, jeg synes for drama, det er for dramatisk. Jeg har ikke rigtig fundet nogle gyser, jeg synes, der var skræmmende ordentligt. Jeg ved det ikke. Jeg synes bare, de er latterlige. Jeg kan godt lide sådan nogle paranormale serier, sådan noget som Ghost Adventures og Paranormal Witness og alt det der. Men det er også sådan, det er mere eller mindre det. Chokolade eller vingummi? Kommer an på. Jeg ved det ikke, altså jeg har aldrig været den store fan af chokolade og vingummi. Det er sådan, det er okay, men det var sådan noget, jeg spiste alt livet. Ja, ingen, det synes jeg bare er sødt. Ja. Men det okay, piercing eller tusser. Det ved jeg ikke, altså begge dele, altså det kommer også meget an på sådan, om det På en selv Ja. og på en anden, fordi at på en dreng, der kan jeg simpelthen ikke klare navlepiercing. Det er en ting, en faggot har det, han er fag, Ja. ikke? Men det er bare ikke så mange, der klæder. Det har han sgu da. Så viste han mig tingene festerne, og sådan, har du fået navlepiercing? Nå, okay. Det er okay. Dygtig Gay Factory. Så, Ja, jeg ved det ikke, altså. Jeg har ikke. ja. Vil du helst miste et ben eller en arm? Det ved jeg ikke. Fordi jeg vil ikke kunne komme på krykkerne, tror jeg, hvis jeg mister et ben. Vil du bare få sådan en kørestol? Nej. Fordi hvad nu så mister en arm, så vil jeg ikke kunne styre den. Jamen fordi... lige nu, der snakker vi om et ben eller en arm. Men hvad nu hvis? Ja. Jeg tænker bare fremad. Det kan du aldrig, så det er der nogen, der er nødt til at gøre, ikke? Okay. Jeg tror, jeg helst vil miste et ben. Jeg ved det ikke. Ja. Yndlingsfarve. Blå. Eller sådan syrenblå. Men jeg foretrækker også blå. Bare blå. Kongeblå, himmelblå, whatsoever. Jeg kan ikke godt se mit hår, det er blå. Det ligner lille på. Ja, jeg kan også blå. PC eller Playstation? Kommer an på. Ja. Fordi jeg kan ikke spille LOL og Sprite og sådan noget på Playstation. Men sådan, alt i alt foretrækker jeg Xbox, fordi Ja, det var der jeg spillede som for eksempel Halo eller Left 4 Dead Ja. og Gears of War, det der, ikke? Og det synes jeg bare, det var... 1. Ja, og så Crash Bandicoot. Ja, nemlig. Ej, ja, altså det er okay, men jeg foretrækker stadigvæk Xbox frem på alt, for jeg synes sådan, Mirror's Edge og sådan noget, det er vist jeg ved ikke, om det også er lavet til PlayStation 3, men jeg synes bare, at selve controlleren til Xbox er bedre, fordi Det synes jeg også helt klart. det er som om, at de der.
Ja, for som om, at til Playstation, der laver de det som om, at hvis der er små børn, der har helt vildt små hænder, der skal sidde med den, ikke? Xbox controller er ligesom større, som bedre kan sidde med hænderne, og de er bedre sådan at håndtere, ikke? Det er meget bedre væk. Så... Altså, det ved jeg ikke, altså. Jeg har aldrig været den store PC. Altså, jeg er så begyndt på det. Der har altid været inden for det. Ja, men altså, jeg har aldrig min computer nu lort, så. Ja, okay, sneakers eller højhælede? Støvler. Altså, jeg har gået højhælet rigtig mange gange, men jeg foretrækker fladesko, og jeg holder også på, hvis jeg tager i byen nu, om jeg så har kjole på eller ej, så har jeg fladesko på, fordi det kan jeg ikke i højhælet. Ja, men altså, jeg plejede også rigtig meget i højhælet. Men nu har jeg bare sådan, jeg vil hellere have et eller andet par støvler på, altså det er altid støvler. Ja. Men det var sådan det, vi havde for nu. Ja, så I må hygge jer og alt muligt. Hej!